vi har flexture, nu skal vi ud og kigge. Herinde. Vi skal være stille, fordi herinde har vi geografi. Ja. Så kærlighed. Vi kører. Smørs, det var. Ups, nu må du ikke se mere. Okay, fuck it. Men hov, jeg tror det regner. Hov, nu skal vi videre. Der lød en brud. Fordi at, vi har fået serveret broccoli nede i kantinen, eller blomkål. Så folk de brutter helt ekstremt. Det er piger, men nu skal vi lige se, så der er ikke nogen nøgne pige. Nej, så der går nu. Der er ikke nogen. Lige stemme. Fuck right, Nibushi! Stopper vi lige. Ja, de er period alle sammen. Hvor vil jeg sende den? Det er Ultra. Det er Ultra siger, god tirsdag til alle børn, der ser med.